til at sige det. Der mangler godt noget, noget lys. Og det er original Lego-lys. Ja, det er de der... Og... Så er det jo disket. Det er de der... Jamen, den er ikke med i konkurrencen, den her. Hvorfor ikke det? Det er ikke med i sådan noget. Noget for sig selv. Mm. Nå, du skulle da have haft noget regnstorm til sådan noget. Ja, det tænkte jeg også på. Så nej, det er bedre for sådan lidt blinget og sådan noget. Jeg tænkte på at lave en lille dag der. To røde og en Det er ikke nogen speciel. Så det er det. For dig er det ham. Og for en anden kan det være den. Men det er fordi, vi skal passe ind med her. At jeg kan mere plads. Og den her meters plade, den sidder faktisk heller ikke fast. Den sidder kun spændt. Har du ikke det?